aflevering der, som bliver opfanget af Rondon der. Og det kæmpe mulighed. Og 1-0 til Rubin Kazan ved Turbinski. Er det, som får passeret Mikkel Andersen med et lop. Og det hele begynder med en meget hasarderet aflevering, må man sige. Og det er de fejl, der ikke måske, de her tvære afleveringer ind. Foran mål ind i første omgang. Går der Asen får den clear. Se, Bjarnason ser lidt efter muligheden, vil gerne have den over til Svensson. Og hvad skal vi sige, 5 sekunder efter, der ligger den inde i Rosen. God teknik fra Turbinski. Stærkere opfanget, må man også sige. Godt lagt videre Rondon. Og helt køligt af Turbinski. Ja, det må vi bare sige. Det er også klasse i nærmest en bevægelse for os at vente om. Stemning med højrebenet, 180 grader rundt, og så med venstrebenet lop over Mikkel Andersen. Og hvis man synes, man hørte en dyb latter på scoringen, ja, så var der altså ikke nogen af os. Men glimrende aflevering der, og desværre også afstraffelse. José Rondon er det, som gør det til 2-0 for Rubin Kazan. Og så hurtigt kan det altså gå, ligesom det også gjorde det ved første mål i øvrigt. Og ærgerligt, må man bare sige for Randers. For det er de her små momenter af genialitet. Prøv at lægge mærke til den her aflevering mod Rondon, som holder sig lige på kanten og i rette splitsekund. Jamen, der falder afleveringen. Når han da lige kigger op, hvor er Mikkel Andersen mellem benene. Men den der fandt sig lidt. Kigger lige op, hvor er løbet. Og der er han altså kølig. Og det må vi sige, det er bare kvalitet. Også for en angriber, som ikke har scoret så meget for Rubin Kazan. Men gennem flere sæsoner, lå på både 13 og 14 mål i La Liga for Malaga. Ja, Malaga fra 2010 til 12. Og altså 25 mål i 67 kampe. Desværre for Colin Todd, så blev missionen noget vanskeligere. Det han skal ned her. Anden omgang. Svensson. Ja, det er godt af Svensson. Kommer spillet fra VM Villa. Og hvad så der? Reducering til Randers. Som ringer Randers på den europæiske måltavle. Og det klæder jo den her fodboldkamp. Og er virkelig også en fin belønning af den indsats, de har leveret indtil videre. Ja, han har absolut opløftet 15 minutter efter pausen, og der er så mange gode momenter i det her. Først og fremmest presspillet her fra Ronny Schwartz. Og det vi havde snakket om Svensson som afgørende, den her dribling mod baglinjen. Færs mod Jonas Boring, hvor man forventer også en venstre kant. Venstre midtbane skal dukke op, og der har han målnæsen. Og kampen lever igen. Ja, det gør den der. Og det gør tilskuerne også, og det er jo altid vigtigt.